Hos ABC-pavilloner sælger, udlejer og producerer vi flytbare moduler i træ, der skaber sunde rammer med et lavt klimaaftryk, og vi har gjort det i mere end 25 år som familieejet dansk virksomhed. Vi tilbyder et bredt udvalg af standardmoduler, der kan tilpasse alt fra daginstitutioner, skoler og kontorer, genhusning og byggepladser, altid bygget i høj kvalitet og respekt for de gældende regler. Vores modulbyggeri fungerer som byggeklodser, der kan udvise, tilpasses og indrettes, så kunden får præcis de funktioner og rum, de har brug for. Både i størrelse, udtryk og indhold. Det betyder, at vi tager ansvaret for hele processen, fra tegninger, myndighedsbehandling til montager, møblering og etablering af alt det omkringliggende, så bygningen er klar til brug med det samme. Vi arbejder med gennemprøvede materialer fra egne autoriserede håndværkere, så alt er samlet et sted. Det giver både høj kvalitet og god økonomi, og en smidig proces med én kontaktperson hele vejen. Bæredygtighed er tænkt ind i alle led. Vi bygger primært i træ og genbruger modulerne igen og igen, og tilbyder løsninger som skruefundamenter, varmepumper og solceller, der skåner klimaet og giver lavere driftsomkostninger. Vi ser lyst på fremtiden, fordi vores fleksible og klimavenlige løsninger matcher de krav, som der er til det moderne byggeri. Nemlig at bygge mindre nyt, genbruge mere og tænke ansvarligt fra start til slut.